Kapitel 4. Tro er at se. I dette kapitel vil jeg vise dig nogle af de værktøjer, der skal til for at blive en god målsætter. Det er koncepter og idéer, der i sin sammensætning kan ændre måden, du håndterer hele dit liv på fra nu af. Den generelle overbevisning i vores kultur, som også er almindeligt accepteret, hedder se er at tro. I essensen siger den, at vi skal være realistiske. Hvis vi kan se det, så kan vi tro det. Vi har allerede lært, at mennesker ikke naturligt opfører sig i forhold til sandheden, men i forhold til deres opfattelse af sandheden. Mennesker, der skal se det, før de kan tro det, eller som skal have konkrete feedback, før de kan tage en risiko, vil finde det meget svært at vokse eller ændre sig. Det meste af vores liv bruger de på at vente på, at der så noget skal ske, hellere end at de får det til at ske. Vi stimulerer vores kreative energi og drive i direkte forhold til vores evne med at kunne forestille os noget, selvom brugen af vores fantasi er begrænset af vores forestilling om virkeligheden. Vi har alle nogle naturlige begrænsninger i vores opfattelse af virkeligheden, men vi kan udvide vores opmærksomhed af denne virkelighed. Vi er ikke begrænset af det, medmindre vi vælger at være det. For at ændre dette, så skal vi være villige til at tage et godt kig på, for at se om vores opfattelse af virkeligheden måske er begrænset eller forvansket. Der er ikke to mennesker, der har den samme opmærksomhed eller opfattelse af virkeligheden. Det er derfor, vi alle sammen er så forskellige. Vi ser alle den samme verden, og så fortolker vi den alle sammen forskelligt. I den grad vores opmærksomhed eller vores opfattelse er begrænset, så vil vores vaner, tanker og handling også være begrænset. Vores opmærksomhed er simpelthen en kombination af alle de oplevelser, indtryk og etyder, vi har samlet op siden vores fødsel. Vores opmærksomhed kan sammenfattes til alle de oplevelser, vi har haft i livet. Vores opmærksomhed afgør den klarhed, vi opfatter med og forstår alting, der påvirker vores liv. Alt, der sker i vores liv, bliver filtreret gennem vores opmærksomhed. Vi vil handle i overensstemmelse niveauet af vores opmærksomhed. Vores opmærksomhed er fejlbehæftigt, så vil vores handlinger også blive fejlbehæftige. Så det handler ikke så meget om, hvad vi ved, der vil få os i uføre. Det er det, som vi tror, vi ved, der ikke er sådan. Alle de beslutninger, vi tager og handlinger, vi laver, er baseret på niveauet af opmærksomhed på et hvert givet tidspunkt. For at kunne være alt det, vi kan være, så skal vi konstant arbejde på at ændre vores niveau af opmærksomhed eller vores opfattelse af virkeligheden. En af de forkerte opfattelser, som de fleste mennesker har af opmærksomhed, hedder se er at tro. Men sandheden er, at fordi vi ikke kan se det, så betyder det ikke, at det ikke er der. Årsagen til, at vi ikke kan se muligheder eller løsninger, er ikke fordi de ikke er der. Det er fordi, vi ikke har besluttet os for, hvad vi ser efter. Snarere end at vente på, at vi kan se for at tro, så er vi nødt til at sætte os et mål for vores virkelighed, for at den kan ændre sig. Når vi sætter os mål, så vil vores hjernesind arbejde sammen som en naturlig filtrering, der vil hjælpe os med at opnå vores mål. Det første vi må gøre er at spørge, hvad er værdi for mig? Hvad er vigtigt eller værdifuldt for mig? Hvad leder jeg efter? Hvad ønsker jeg mig? Hvilket slutresultat ønsker jeg mig? Disse spørgsmål eller svar spiller en meget vigtig rolle for din succes. Det samspil, der er imellem din hjerne og dit sind, vil ikke altid støtte dig i at nå dine mål, indtil det er klart, præcist forstået, hvad du ønsker dig. Informationen vil ikke komme igennem, før du kan svare på spørgsmålet. Hvad ønsker jeg? Forstå denne idé. Du må vide, hvad du ønsker dig, før du kan blive opmærksom på, hvordan du kan få det. Ved først at afgøre, hvad der er værdi for dig, så kan du automatisk lade informationen, der er vigtig for dig, slippe igennem dit filter.
Du vil øge din opmærksomhed om værdifulde muligheder og informationer, som vil nå dig med at opnå dine mål, og som ved at kende præcist, hvad du ønsker dig. Hvilket hus du vil have, hvilket job, bil, indtægt, klient, forhold osv. Vores hjerne-sind-mekanisme filtrerer naturligt den information, der ikke er af værdi for os, eller ikke udgør en trussel for vores sikkerhed. Det er vigtigt for os at forstå dette. Alle informationer, der ikke er af værdi for dig, eller udgør nogen trussel mod din overlevelse, kommer ikke igennem til dig. De bliver automatisk filtreret fra. Det er ligesom et spamfilter på din e-mail. Når din hjerne-sind-funktion sammen sorterer vi tusindvis af beskeder, som den tillader den kun disse beskeder og information, der har værdi for dig i at komme igennem. Hvis den tillod alle informationer at komme igennem, så vil det overbelaste dit nervesystem, og du vil være ude af stand til at forarbejde alle de data, du blev præsenteret for. Det sikrer din overlevelse. Den tillader også trusler af fysisk eller psykologisk art, at I kommer igennem på alle tidspunkter. Der er simpelthen for meget information, der kommer til os konstant. Det er umuligt for, at al den information kan komme igennem. Så vi skal afgøre helt præcist, hvad vi ønsker. Dette vil gøre, at vores hjerne-sind-mekanisme kan være højfølsom over for hvilken information, som også er værdifuld for os. Når vi engang har afgjort, hvad vi ønsker, så vil informationen begynde at komme igennem. Husk, at fordi vi ikke kan se det, så betyder det, at det ikke findes. Det betyder kun, at vi blokerer for den information, der ikke er vigtig for os lige nu. Denne blokering er naturlig og er en simpel forsvarsmekanisme for at undgå, at vi bliver vanvittige. Imidlertid kan denne mekanisme begrænse vores muligheder. Der vil på et hvert givet tidspunkt være en enorm mængde information til din rådighed, som støtter dig med at skabe det, du ønsker. Men de fleste mennesker, eller grupper af mennesker, og forretninger falder ind i denne kategori, prøver at løse problemer, uden først at afgøre, hvad de præcis ønsker at opnå. De laver beslutninger baseret på de fakta og de ressourcer, der er til rådighed på det pågældende tidspunkt. Den naturlige reaktion på dette: vi kan ikke gøre det. Vi ved ikke, hvor pengene skal komme fra. Hvem skal hjælpe os? Vi har ikke det, vi behøver. Vi har ikke det, der skal til, eller vi har ikke erfaring nok med dette. Det, jeg ønsker at dele med dig, er: du behøver ikke at kende alle svar. Faktisk, hvis du kendte svaret på alle de spørgsmål, så vil den information, du har på det nuværende tidspunkt, sikkert arbejde imod dig. Hvad du behøver at vide er: hvad er slutresultatet? Hvor ønsker jeg at ende? Hvad ønsker jeg at skabe? Sæt målet først, og den nødvendige information vil komme igennem. At have information først, uden at have målet, vil kun forvirre sindet og arbejde imod dig. Husk dette: informationen kommer ikke igennem først. Før informationen kan blive filtreret igennem, så skal dit hjerne-sind-mekanisme først have låst sig fast på målet eller slutresultatet. Når de først er fastlagt, så vil alting, du behøver at vide for at opnå slutresultatet, også blive præsenteret for dig. Medmindre noget har en personlig værdi eller truer vores sikkerhed, så vil vi ikke være bevidst om denne information, selvom det er en, vi behøver. For at være bevidst om denne information, er vi nødt til at have målet først. Højt præsterende mennesker kender denne hemmelighed. Tro er at se. Alle andre ønsker at have fakta, før de kan tro. Men det virker ikke på denne måde. Du må først tro på målet, så kan du se, hvordan du kan gøre det, fordi den nødvendige information så vil komme igennem. Du må afgøre, hvad der er værdi for dig. Hvilken type klient ønsker du? Hvilken type hjem ønsker du? Hvilken viden ønsker du, før det kommer igennem? Her er et eksempel på, hvordan det virker.
Forestil dig, du er interesseret i en bestemt bilmærke. Du overvejer måske at købe en, eller har lige købt en. Bemærk, at så snart du har besluttet dig på, hvad du ønsker, så vil du se dette bilmærke på alle vejene. Det synes som om, at du passerer en for hver kilometer, du kører. Hvorfor? Det er fordi dette specifikke bilmærke har værdi for dig. Dette eksempel kunne blive overført til mål om at finde klienter, job, forretninger eller mennesker, som du kunne tænke dig at blive involveret med. Så snart som du ved, hvad du leder efter, så vil denne mulighed og denne information vise sig. Hvis du ikke kender til, hvad du leder efter, så vil du ikke finde det, selvom det passerer igennem dit liv hver dag. Dette gælder også for dine kunder eller klienter. At vide præcist, hvad dine kunder eller klienter ønsker, vil øge din opmærksomhed om, hvordan du kan hjælpe dem med at få det. Hvis du ikke ved præcis, hvad de ønsker, så vil information om, hvordan man skal hjælpe dem ikke komme igennem. Hvis du ønsker at være god til at konversere, så må du hellere sige noget, der har værdi for den anden person, før det kan komme igennem. Ellers vil deres filter bare blokere for samtalen. Vi er kun opmærksomme over for det, der giver værdi for os. En anden årsag til, at vi ikke ser muligheder, er, at vi begrænser os selv i den måde, vi tænker på. Vi er nødt til at tænke uden for vores begrænsninger. Vi føler os ofte psykologisk ukomfortable, når vi oplever modsætninger, eller modsatrettede meninger, overbevisninger eller attityder på samme tid. Det er muligt at have forskellige attityder, uden at have følelsesmæssig disharmoni, så længe disse attityder ikke er bragt i direkte konfrontation. Generelt, når mennesker er placeret i et nyt miljø, eller en situation, eller ændrer opførsel, eller ændrer attitude, så er det nødvendigt at mindske eller eliminere den nervøsitet, der har forårsaget denne ændring. Vi forsøger altid at opretholde den psykologiske balance ved at få tingene til at passe sammen i vores hoveder. Den mest almindelige måde at løse konflikter på er gennem rationalisering. Rationalisering er det, mennesker bruger, når de forsøger at forklare deres logik eller årsag til deres handlinger, meninger eller opførsel. For at en person ikke skal se dum ud eller lave pinlige fejltagelser, så vil han samle mennesker og information, der støtter hans mening, og som retfærdiggør hans opførsel. Et eksempel er, når vi møder en person af det modsatte køn. Vi er tiltrukket af et bestemt træk ved denne person, så har vi en tendens til ubevidst kun at se de gode og lukke de negative træk ude. Dette retfærdiggør vores årsag til at have et forhold med denne person. Før en person laver et løfte eller en beslutning, vil han normalt gå igennem et trin, hvor han overvejer den overordnede situation. I denne periode vil den person normalt være åben over for ny information. Men når han først har taget en beslutning eller lavet et løfte, så vil han begynde med kun at samle de mennesker og de fakta, som får ham til at se godt ud, eller får ham til at være rigtig i at tro eller handle på den måde, han gør. Denne proces kalder man selvretfærdiggørelse. Uheldigvis, når vi prøver at bevise, at vi har ret, eller være på en måde, eller vælge det, vi vælger, så blokerer vi for information, der kunne være brugbar for os til at lave en rationel beslutning, og i sidste ende så binder vi os til en løsning. Når vi er låst til en løsning eller en årsag til, at noget ikke virker, så kommer løsningen ikke igennem. Fordi vi ikke kan se en løsning, så betyder det ikke, at den ikke er der. Hvis du fortæller dig selv, at det ikke er muligt at udvide din forretning, du har ingen mulighed for at retfærdiggøre det ene eller andet projekt, ingen mulighed for at få noget gjort eller få det, du ønsker dig, så fokuserer du på problemet i stedet for på løsningen. Du kan bruge din underbevidsthed til at hjælpe dig med at få svar og løsninger, eller du kan bruge den samme underbevidsthed til at komme med årsager eller rationaliseringer på, hvorfor det ikke kan lade sig gøre. Valget er der altid, og valget er altid dit. Et eksempel på dette er, når du ønsker at købe noget. De fleste mennesker shopper efter den laveste pris.
Når de først har fundet det, de ønsker sig, så vil de normalt komme med kreative idéer på, hvordan de kan skære ned på udgifter eller undvære noget andet, så de kan få råd til det. Men det er ikke gået op for dem, at de kunne bruge den samme kreative energi til at udregne en måde, der kunne tillade dem at beholde det, de har, og tjene flere penge, så de kunne købe det, de ønskede sig. Med andre ord, de kan bruge den samme kreative energi til enten at bevæge sig tilbage eller frem. Når frygten sætter ind, så vil vi meget let rationalisere for, hvorfor vi skal trække os tilbage, give op, skære ned, eller hvordan vi ikke kan gøre noget. Bruger du din energi på at finde ud af, hvad der ikke er til rådighed for dig, eller ikke kan ske for dig, eller bruger du din energi på, hvordan du kan få det til at ske?